Jeg aner det ikke. Det tror jeg egentlig lige, jeg havde tænkt mig at finde lidt ud af. Fuck! Døde du? Og oh, der er dit lig! Jeg ser dit lig! I'm going for that lig! Jeg fik bare head first direkte ind i den der fucking... Fuck, du har mange ting! Jeg stjæler alle dine ting, Lasse! No, jeg må min ting! Jamen, det, hvis du ikke finder dit lig igen, ikke? Så har jeg dine ting nu. Jamen, hvor er mit lig? Dit lig, det er allerede fløjet helvedes til den vej. Dit lig er allerede væk. Dit lig er allerede fløjet ingenting.